ikke nogen fucking respekt for folk, der ikke kan have det sådan her. Jeg hører mig totalt meget svømmehal. Det gælder om at have en helt hvid røvhul. Og det er det, jeg er ved her. Det er derfor, jeg putter så fucking meget klor i. Prøv, jeg har aldrig nogensinde hørt, at Skagen skulle have noget med blege røvhuller at gøre. Men der er en hel masse blege røvhuller i hvert fald. Lige præcis. Jeg ved godt, at det ikke er særlig woke. Men nogle gange, så skal man også stikke af med sin wokeness. Kan du have noget, ikke? Nej tak. Nej tak, Jacob. Vi er jo også her i Skagen for at opleve noget. Vi er ikke bare for at slappe af, selvom det kan være meget hyggeligt. Så derfor synes jeg, at du skal komme op af badet. Prøv lige at høre her. Du hører fucking godt efter. Du hører fucking godt efter. Du sagde, at det skulle være inaktiv. Sidste gang var det aktiv ferie. Nu er det inaktiv ferie. Det er meget aktivt, det du har gang i lige nu. Hvad? Det er Bobby Shaping. Du skulle fandme skamme dig. Kan du så komme hjem med dig? Er du færdig? Prøv at høre her. Vi skal ikke vise en lille drengs tissemand på tv. Og hvorfor skal vi så måske ikke det? Fordi det er et rejseprogram. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Jeg sætter den nemlig på spil. Jeg bærer min byrde med smil, fordi jeg er så fucking rig.